Vi har lige spillet en kamp, og Arke, han er jo verdensmester og har vundet, eller tidligere verdensmester, ja. Og har vundet Danmarksmesterskabet 4 gange i træk. Yes. Så der er ikke mange, der kan lave basser på dig. Ej, det er de færreste, der får lov til det. Men altså, Sander formåede at gøre det, og det var ikke et helt dårligt mål af slagsen. Det kan man ikke sige. Det var faktisk måske det sygeste i år. Det var faktisk en af de flotteste mål, jeg nogensinde har indkasseret. Det må jeg bare være måske et af de flotteste mål, du nogensinde har scoret. Ej, har du nogensinde lavet mål på det? Måske. Jeg er jo i blå, så jeg vil sige, de er ikke så stærke i år, og de er måske heller ikke lige det stærkeste hold i FIFA, men jeg er nødt til at tage dem. Du er på russer dollars for alle pengene, så du har Costa på toppen, og så Azar og Pedro på kanterne der. Ja. Ja, hvad så med Akker? Jamen, jeg tænkte jo på, at vi skal jo have et London derby. Så derfor så tænkte jeg, West Ham, det er også meget hip, der holder West Ham i øjeblikket. Der blev lavet lidt lækkert, ikke? Og så Payet ligger der på 10'erne, han kan godt lide at slå lidt sukker til højre venstre. Ja, han er god. Og så har du nogle stærke forsvarsspillere, så... Du kan lige have... Der er muskler for... Skal jeg lige have Adrian måske op på toppen også, ikke? Ja, så har vi jo gammel dansk bekendtskab i Winston Reid dernede. Ja. Men det er... Der bliver altså driblet godt derude på venstre kanten. Så skal vi have den ind over. Nu skal vi have den ind over. Der, midt for. Nej, det blev en dårlig førstegangsberøring. Så skal den falde i dybden der. Nej, der... Altså, Niels Farm, ja. Skywars Master, han skyder sgu på 2-2. Bam! Der var en tæt på at få første mål. Der er en, der siger 2-2. Der er sgu en, der siger 2-2, du. Jeg vil sige, det kunne godt ligne lidt, hvordan jeg tror, det kommer til at se ud i aften. Mellem Madrid og City. Du tror ikke, det bliver super spændende. Der er et hold, der bare kæmper for at få den holdt væk fra feltet. Og så en lang aflæring frem der, ja. Men altså, nu er Sander oppe i den rigtige ende for ham, kan man sige. Ja, han har da haft 3 afleveringer i træk, nu 4. Men det har han da. Nu kommer måske det første skud på mål. Ja. Ja, det er rigtigt, der sidder en hel fangruppe bagved, der forventer, at de skal på match, hvis der er, at Sander vinder. Jeg ved ikke, om det sker. Jeg tror, de går der hele tiden. Det gør også nogle popstjerner. Ja, det de laver ikke andet. De har fast bord. Men se nu, West Ham, de ikke kan snakke. Så i 8 forsøg. Til reposten. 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 Skud den ind, du skal skud. Nej. Det her, der viser han altså lige i klassen. Ja. Nå, okay, og så? Så er han også med. Jeg venter på, at Akker han laver den samme, bare springer rundt og ødelægger studiet. Før kampen her, ikke også, der tænkte jeg, August smadrer ham. Hvad sker der? 2-1. Jeg vil sige, at det er næsten en sejr for Sander. Absolut. Altså... Nu er du Luna. Ja. Tak, Luna. Jeg kommer jo bagud 1-0, bliver en lille smule chokeret. Måske bliver lidt overrasket over, hvad der sker. Ikke? Ja, jeg bliver lidt rystet, for så skifter taktik og... har en del chancer, måske lidt rusten foran kassen, og så scorer jeg 2 ikke så smukke mål, men altså en sejr, en sejr. Nå, lige meget man vinder. 2 fucking heldige mål. Ja. Nå, men jeg hæfter mig ved, altså, at en sejr, og lige meget om det er 10-0 eller 2-1. Jeg tager den alle dage på året, men det blev da selvfølgelig tættere, end jeg måske havde regnet med, men kredit til Sand også der, selvfølgelig. Fjollet rundt med andre piger, og man kan ikke spole tiden tilbage. Man kan ikke spole tiden tilbage. Nej, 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 nej. Sådan. Du er fucking hyre. Du kommer med på det næste album, og så spiller vi en... Så kommer jeg med til verdensmesterskabet 2-2. Jeg kører lige en solo til næste koncert, ikke?